I dag skal vi lege en spørgeleg. Ja! Yeah! Ja! Yeah! Syng og svar! Hvis jeg snakker meget i mobilen, især inde i bilen, skulle jeg så skifte abonnement? Nej, nej, det skifter automatisk! Hvis jeg nu fik en pille, og blev helt, helt, helt musestille, skulle jeg så skifte abonnement? Skifter automatisk. Det er fuldstændig korrekt. Sonofon-variant skifter automatisk til det mest økonomiske abonnement.